Klap, du klapper ordentligt. Hej og velkommen til Rømmedrapporten. I dag der skal vi lege lidt med noget virtual reality. Vi skal prøve at se, om vi kan finde ud af at desarmere en bombe sammen. Så vi skal samarbejde. Åh oh, nej. Hvilket bliver spændende. Og du har bombemanualen. Ja, til at starte med. Og lige om lidt, så tager jeg den her virtual reality-brille ting på. Og så har jeg en bombe. Og jeg ved, hvordan man detonerer den. Eller altså får den til ikke at springe i luften. Er vi klar? Velkommen, Alberto. Pause. Sorry. Jeg skal lige have den her selv til. Plan, hvis du tænker, lejrebålet brænder stille. Sådan viskende. Lejrebålet brænder stille. Efter dagens travle liv. Kan du den ikke? Jeg sidder bare med mig, hvis du gør. Klar? Jeg er klar. Jeg har trykket nu. Okay. Okay, der er et ur, og der er en bombe. Yes. Jeg har en bombe. Toppen af bomben, det er der, hvor uret sidder, altså højt oppe, ikke? Jo, og så er der en rød knap, hvor du skal trykke på. Yes. Under. Okay, hvad har du ellers? En skærm, hvor der står 4 på, og så står der 1, 3, 2, 4 nedenunder. Og så er der sådan nogle, så er der 5 sorte firkanter. Okay. Det viser hvad viser 4. det? Det viser 4. Så skal du trykke på knappen i 4. position. Så 4. I læseretningen. Jeg ved ikke, hvad der står på din tid. Jamen, det er det. Det er 4. Ja, det er rigtigt. Godt. Og så... Og hvad så nu? Nu står der 4 igen. Skal jeg så trykke på 4 så skal igen? Du, nej, så skal du trykke på knappen i samme position, som du trykkede i fase 1. 4. Tryk på knappen med samme tal, som i fase 3. Det kan jeg ikke huske. Jamen, det kan jeg godt huske. Det var 3. Ja. Nej. Tryk på knappen med samme tal som fase 3. Vi er startet forfra. Vi starter forfra? Ja, 1. Okay. Og så står der 1. Tryk på knappen med samme tal som i fase 1, og det var i 1. 1. Yes, den har vi klaret. Okay, jeg Hvad har ellers? 6 ledninger. 6 ledninger. Og der står ikke tallet ud for ledningerne? Nej, der er bare okay. 6 ledninger. Forskellige farver. Hvis der ikke er gule ledninger? Det er der. Okay. Klip den fjerde. Det var forkert. What? Okay. Du er rigtig dårlig til den bombemanual. Ja, det forstår jeg ikke. Okay. Hvis der er en rød ledning. Hvis... Nå. Så skal vi klippe den sidste. Ah. Du sprang bomben i hovedet på mig. What the f***? Skal vi sige, prøv igen? Ja, gør det. Okay, vi prøver igen. Okay, vi har 5 minutter. Er det den samme bombe? Det ved jeg ikke endnu. Nu er lyset tændt. Nej, det er det virkelig ikke. Okay, hvad så? Okay, der er 4 ledninger, 2 blå, en hvid og en sort. Ja, vi starter med ledninger. 4 ledninger. Ja. Er den nederste ledning gul? Nej. Er der mere end én gul ledning? Nej. Skal du klippe den anden fra toppen? Det er det. Yes. Hvad er der mere? Så er der de 4 symboler igen, men ikke de samme. Okay, så hvad for nogle symboler er der? Omvendt P, og så er der C med prik i. Ja. Så er som der... vender rigtigt stadig? Ja. Og så er der en form for B med en slangehale og så en stridthår uden en streg herover. Det er et tretal egentlig med en hale og streger. Og så er der en stjerne. Ja, okay. Så skal du trykke på C'et, P'et, tretallet og stjernen. Ja, og så er der 4 farver. En blå, en gul, en grøn og en rød. Ja, i sådan en, firkant der. Ja. Okay, en af de 4 farver vil blinke. Det er den gule. Okay. Så skal du også lige finde serienummeret. Serienummeret er... DS30T1. DS30T1. Nej, det er et Q. Okay, men vi er enige om, der er ingen vokal, ikke? Det er vi enige om, jo. Ja, okay. Og det var et gult blink? Ja. Okay, så trykker du på rød? Ja. Så sagde den gul rød. Yes. Så skal du gentage sekvensen i den rækkefølge. Det var ikke rigtigt. Nej, det ved jeg godt. Og så er det sådan noget med alt for mange fejl. Okay, vi har lavet én fejl. Vi har lavet 2 fejl. 2? Mm-hmm. Hvorfor? Ja, fordi jeg klippede... Nej, det ved jeg ikke. Nå. Men det har vi. Der okay, er 2 så det er ikke... Der er et gult blink, og hvad var det så? Og et rødt blink.
Så skal du, og vi har to fejl. Mm. Så skal du trykke rød og gul. Gul, rød, gul. Så skal du trykke rød, gul, rød. Yes, vi har klaret den. Okay, og hvad så mere? Ikke mere, vi har klaret den. Nå. Med 49 sekunder tilbage. Næsten 50 sekunder tilbage. Skal vi prøve at bytte? Det kan vi godt. Ej, det var da virkelig ubehageligt. Så er vi klar til en runde 2. Jeg tror, jeg kan fortsætte. Jeg ser et ur. Så kommer der tal, og så kommer bomben. Yes. Er bomben der nu? Bomben er der, og det er lidt tjern bomben, ja, det kan okay. Jeg godt se. Så jeg har ledninger. Afsnit 1 moduler, er det den? Ja, og så skal du, den første, det er ledninger. Ja, 3, 4, 5, 6. Jeg har 6. Ja. Hvis der ikke er gule ledninger. Der er en gul ledning. Hvis der ikke er nogen røde ledninger. Der er en rød ledning. Klip den fjerde ledning. Ja. Så er der de der fire tegn igen, og så er der en knap, hvor der står hold. Hold? Ja, men du kan bare starte med de fire tegn, hvis du har. Okay. Jeg prøvede at sætte min arm på bordet. Det ene af dem, det er sådan et C, som du også fandt, men C'et, det er omvendt C. Ja. Altså sådan C med prik i, men C'et er omvendt. Ja. Så er der også sådan et lidt, det ligner sådan lidt et H, der går sådan her. Nu spejlvender jeg det for dig. Det er sådan lidt et H. Ja. Yeah, nå, det er den der, jeg har fundet den. Ja, okay. Så er der også sådan et, der ligner et omvendt N. Sådan lidt skævt N, eller sådan zigzag, vil nogen også kalde dem. Ja. Og så den sidste, det er sådan en omvendt lysestage med en trekant ovenpå. Ja, jeg har fundet den. Og så går der sådan en streg ud til venstre. Du skal tage omvendt N. Omvendt N. Lysestage. Ja. H. Den er rød. Hvad? Nej, det er rigtigt. Undskyld. Har du taget H. N, H? N, lysestage, H. Og så C. Ja, og så er det den der knappen hold, det er den sidste. Og vi har 2 minutter. Okay, hvis knappen er rød? Den er hvid. Der er oplyst en indikator med teksten Kar. Der står Kar, ja, her nede på underbunden. Så hold knappen nede og se punktet. At slippe en holdt knap. Vent, hvad? Er det mig, der skal gøre det? Nå, det skal jeg. Okay, du skal holde knappen nede, indtil jeg siger noget andet. Hold. Kommer der en stribe frem? Ja. Hvad farve er den? Hvid. Hvid stribe. Slip, når nedtællingsuret viser 1 i en vilkårlig position. Så tager vi den. Yes. Gik det godt eller dårligt? Tak. Altså, der var 1 minut tilbage og 2. Det var bedre, end da du var med nogle ting. Okay, skal jeg sige fortsæt? Ja, gør det. Jeg starter. Ja. Der er ledninger. Der er 6 ledninger. Okay, hvis der ikke er gule ledninger. Der er 2. Hvis der ikke er nogen røde ledninger. Der er en rød. Klip den fjerde ledning. Ja. Så er der 2 knapper. Den ene den er hvid, den anden er blå. Og der står hold og afbrud på. Hvis der er en blå knap, og der står afbrud på den, hold knappen nede og se punktet. Se punktet? Nej, du skal ikke se noget punkt. Du skal kigge den stribe, der kommer, når du holder den. Den er hvid. Slip, når nedtællingsuret viser 1 i en vilkårlig position. Ja. Hvad var den anden knap? Hold og hvid. Hold knappen nede og se punktet og se. Okay, hold knappen nede. Hvilken streg? Gul. Slip, når nedtællingsuret viser 5 i en vilkårlig position. Så skal jeg vente længe. Ja, godt. Så har vi noget på den anden side. Der er 4 tegn. De der 4 tegn. Ja. Og så er der ledninger igen. Hvad skal vi starte med? Tegn. Okay, der er et spørgsmålstegn. Ja, på hovedet. Vender alle spørgsmålstegn på hovedet? Ja. Okay, så er det mig, der vender den forkert. Okay, så der er spørgsmålstegn på hovedet, og så er der sådan, der ligner sådan et æ skrevet med sådan, ja. Ja. Og så er der sådan et spejl, altså lidt eller det der kvindetegn, tror jeg nok, det er bare der ja. En streg. Ja. Ja. Og så er der sådan et e-agtigt med 2 prikker over, et omvendt ja. E. Ja. Ja, den skal du trykke på først, e'et. E. Ja, og så spejl. Ja. Og så æ. Ja. Og så spørgsmålstegn. Okay, og så er der 6 ledninger.
Ja. Og der er ingen gule. Det ved jeg, om det betyder noget. Der er ingen gule. Ingen gule. Seks ledninger, ingen gule. Og det sidste cifre i serienummeret er ulige. Ja. Klip 30 ledning. Nej, jeg kom til at... Nå, ja, det var kun fordi, jeg... Det var sådan noget. Vi har vundet. Der var meget tid af 1 minut og 51. Jeg følte, de var sindssygt gode der. Ja, der var også mange den her gang. Det, altså, jeg synes virkelig, vi var flyvende. Havde vi også kun 5 minutter der? Ja, ja, ja. Hvorfor bliver vi bedre, når det bliver sværere? Så skriver jeg, så tager jeg 1 trin op nu. Yes, det er det. For dem, som er kommet langt og ønsker noget sværere. Godt, der er en firkant med forskellige farvede knapper på. Ja, den finder jeg. Ja, og det er den blå, der blinker. Blå, gul, blå, rød, grøn. Rød, grøn, rød, blå, gul. Rød, hvad? Grøn, rød, blå, gul. Men rød. Det er så ikke det nu. Åh, f***. Nu skal du taste grøn. Ja, vi har lavet 2 fejl nu. Har vi lavet 2 fejl? Ja. Åh, oh, så skal du taste rød. Rød. Blå. Blå. Rød. Rød. Grøn. Grøn. Gul. Gul. Ja. Okay, der er sådan et sådan ord i toppen, og så er der 6 knapper, jeg kan vælge med andre ord. Ja. Nej, måske ikke. Jo. Nedenunder, ja. Mm-hmm. Forfra hedder ordet. Okay, så skal du klikke på den i anden kolonne. Den sidste i anden kolonne. Den nederste i anden kolonne. Jeg er død. Det var ikke rigtigt. Nå. Det synes jeg da ellers, det var. Er vi done? Jeg er done. Jeg synes, det her det var det fedeste i hele verden. Vil du have den der maske af, mens du lige gør noget? Det var alt, hvad vi havde til jer den her gang. Tak fordi I så med. Ja, og husk at se med i vores næste videoer. Og for at I lige kan se, når de kommer, så subscribe. Og så tryk på klokken, fordi så får I nemlig besked næste gang, der kommer en ny video ud. Og så kan I også lige følge os på Instagram. Vi hedder... Røgvenner-rapporten. Så sætter teknikerne lige noget flot ind her. Røgvenner-rapporten. Så det er med et O i stedet for det Ø. Ja, men det var egentlig bare alt, vi havde. Så ja. Jeg trykker det er bare fordi, jeg kom til at trykke på noget, så jeg ved ikke, om oh no. Der er gået en bombe i gang. Vi ses!